ægte ikke, så gider jeg bare ikke have en kæreste. Men jeg vil gerne have en kæreste. Men jeg gider ikke have en kæreste. Jeg står i et dilemma. Altså, hvorfor må alle andre få kærester lige efter hinanden? Men jeg må ikke. Jeg holder mig faktisk kun tilbage, fordi I siger det. Altså havde jeg nok haft 6-7 kærester inden. Det er for sjov. Selvfølgelig havde jeg ikke haft det. Jeg er nok blevet droppet af 15-17-årige fyre endnu. Eller droppet af en 45-årig mand. Who knows? Man må godt lave lidt sjov. Jeg ved det ikke. Jeg har faktisk ikke lyst til at have en kæreste. Jeg vil bare gerne hygge mig. Og være sammen med min hund. Og gå i byen. Men ægte, jeg har det sådan lidt stramt det der med, men jeg er 23 år gammel, lige om lidt 24. Jeg bor fucking alene. Alle mine veninder og kammerater får børn. Og jeg sidder bare her, totalt. Fest, farver, ethjulede cykler, whatever. Skal jeg også videre med mit liv? Nej, jeg vil bare gerne fest. Men altså, helt ærligt. Så ja, det er mit dilemma for i dag.